I det her forløb er der en del gange, hvor der bliver lagt op til, at du skal bruge digitale billeder, og at du kan gå på nettet for at søge efter de her billeder. Men de billeder, der ligger på nettet, der er faktisk nogen, der ejer dem. Dem, der har lagt billederne op, eller har taget billederne, det er dem, der kan bestemme, om man må bruge dem eller ej. Og hvis man bruger billeder, man ikke har fået lov til at bruge af ejeren, så kan de rent faktisk give en, en bøde for at bruge dem det er ikke så tit, at det bliver opdaget, at der er mange, der bare bruger øh, billeder ulovligt alligevel. Men det er godt at vide, at man faktisk kan undgå at bruge billeder, som andre ikke vil have, man bruger. Jeg vil her vise, hvordan man øh, kan undgå at bruge et billede, som ejeren ikke vil, vil have. Når jeg skal søge efter billeder, så bruger jeg den søgemaskine, der hedder Google. Og jeg skriver et eller andet i, i søgefeltet. Det kan fx være, at øh, jeg skal lave et eller andet om Colosseum. Se her. Kom Colosseum frem. Og allerede hernede, der er der en masse billeder. Og så kan jeg trykke på den her billedfane heroppe. Og så kan jeg se en masse billeder af Colosseum, som jeg kan åbne og kigge på. Og som jeg kan stjæle over på min computer, hvis jeg har brug for det. Men det er jo ikke sikkert, at ejeren har givet lov til, at jeg må tage det her billede og lægge over på min computer. Og for at undersøge, om jeg har fået lov til det, så kan jeg gå op i det her, øh, den her fane, der hedder søgeværktøjer, og så kan jeg kigge på den, der hedder brugsrettigheder. Og der er sådan flere niveauer for, hvad man må med et billede med de her forskellige indstillinger. Der er nogen, der siger, at øh, her, den øverste standardindstilling her, der ved man faktisk ikke, om ejeren vil have, at man bruger det eller ej. Hvis man øh, bruger den her nede, så siger man, at jeg vil ikke tjene penge på det ikke kommersielle formål. Det vil for eksempel sige, når man sidder i skolen, skal man jo ikke tjene penge på at bruge billedet. Og der er nogen, der siger, at det er fint, du bruger billedet. Men du må stadigvæk ikke ændre på det. Du skal bruge billedet, som det er. Her må man, hvis man ikke tjener penge på det, godt ændre i et billede. For eksempel tegne overskæg på et portræt eller et eller andet. Og gemme billedet bagefter. Og lægge det op på nettet igen. Men man må bare ikke tjene penge på det. Der er også en indstilling her, hvor at de er ligeglade med, at man tjener penge på det, bare man ikke ændrer på det. Der må dem, der tjener penge på det, faktisk også godt bruge billedet her. Og så er der den mest frie heroppe, kan man sige, hvor man i virkeligheden godt må tjene penge på de billeder, der er der. Øh, og man må ændre på det og stadigvæk tjene penge på det. Jeg prøver lige at trykke på den her, som er den mest frie. Så ændrer antallet af billeder, der er her. Det ændrer sig, men der er stadigvæk en masse billeder, jeg kan bruge. Så selvom jeg måske fik sorteret en masse billeder fra, så er der stadigvæk rigtig mange, jeg godt kan bruge. Det kan være lidt svært, hvis man søger på dansk med den her indstilling. Hvis man for eksempel søger på, øh, på, mønster, der kommer godt nok nogle stykker, men det er alligevel sådan forholdsvis begrænset. Og der er det godt nogle gange at oversætte sådan et ord, man søger på til engelsk. Og på engelsk der hedder et mønster et pattern, så jeg prøver lige at søge på panelen, der ja. kommer lige pludselig mange flere øh, hits i min søgning. Så vi er lidt uheldige med, at vi, at vi snakker dansk, fordi det begrænser vores søgning en del, og hvis vi så samtidig filtrerer dem fra, der ikke vil have, at vi bruger dem, øh, så kan der rigtig, faktisk komme rigtig få hits. Men nu ved du i hvert fald, hvordan du kan undgå at bruge billeder ulovligt.